TAF-modellerne, de fås alle sammen, som I ser den, med gummi og aluskrog, uden indretning. Så kan man sætte med den som håndstyret, og den her, den er indrettet med en styrepult, sat i midten, den kan også sætte i siden, men prøv lige at se hernede bagved. Masser af plads til brændstoftank, batteri, og så kan man, hvis man skal på fisketur, sætte hernede bagved, og man kan nemt tilte motoren op og ned. Og så kan den tage over 450 kg i last. Og båden her, som I ser den, den vejer ca. 140 kg med brændstof, med batterier, uden mig. Og hvor stabil er den? Prøv lige her. En anden super fed detalje, som der er rigtig mange gummier, der ikke har, det er der, hvor man sidder, så har man altid åren. Men båden her har selvfølgelig åre med os. De er bare skjult hernede og klar til at bruge, hvis man får brug for den. Ja, TAF-modellerne de er primært sportsbåde til unge mennesker, nogen der ønsker det sjovt at være lavet. Det kan godt sammenlignes med en go-kart. Den her, hvis man sætter 9,9 heste, som der er her, så får man en båd med en fundværdi, masser af action, man sejler frisk. Den her motor, den har en farvekombination, der matcher til båden med det sorte. Man kan så ikke helt se det med det lys, der er nu, at det faktisk er en fuldlakeret metallak, top med klarlak, der er på den her 9,9 sportmotoren. Det er 9,9 hestes motor, men i virkeligheden, helt almindelig 15 heste, den er bare forstået. Og den spæring, den fjerner man nemt, hvis man har lyst til det. Det er et lille sjovt trick med den. Og andre tricks, der er lidt sjove også, det er, at det må gerne se godt ud. Her er det lys. Det er der også lige ude foran. Og så er der også noget herligt lækkert lys bagpå, som er ekstra. Den er en ekstra starter. Og der er så mulighed for at sætte mere udstyr på, for det er nemt at komme til. Og sætte udstyr hernede, batteri eller hvad man har lyst til. Og så skal vi ud og sejle. Mine 80 kilo, de fylder lidt. Det er derfor, du kan få den med joggingsæde, hvor jeg rent faktisk sætter her. Så er vægten meget bedre til. Når jeg er ombord, er det yngre mennesker, der sætter her, så er den fin. Bare de har den her på, for som I kan se, når du ligger ind i sving, så drejer den. Og der er det rart at have dømmensnoren på, så der ikke sker noget, hvis de bliver forskrækket.